Mit navn er Martin Vesterby. Velkommen til Efterbehandling. Efterbehandling deler viden og indsigt om overgangen fra sygdom til et nyt liv, uanset hvordan det liv ser ud. Dagens gæst skulle ind og have taget et røntgenbillede af hendes hånd, da hun får at vide, at de egentlig vil fotografere hendes lunger, og det er der, det går op for hende, at hun har kræft. Velkommen til 3. afsnit. Hvad gør du, når livet pludselig vælter omkring dig? Lisa var netop blevet gift og stod med 2 små børn, da hendes venstre hånd skulle amputeres midt på underarmen. På grund af kræft. Fra at være en mor midt i livet, i fuld gang med at bygge familie, hus og karriere op, blev hendes liv meget anderledes. Hun skulle finde en ny vej, og nu med 1 hånd. Hør hendes historie i 3. episode af Efterbehandling, en podcast om at rejse sig og finde nye veje. Hej Lisa, og velkommen til det her, jeg har valgt at kalde efterbehandling, og du er nummer 3 i rækken af personer, jeg taler med i det her forløb. Og inden du begynder at sige noget, så vil jeg gerne have, at du lige kort fortæller, hvem er Lisa, og hvad laver Lisa? Ja, tak fordi jeg må være med. Jeg hedder Lisa Kjær Jensen, kommer fra Stauning i Vestjylland. Jeg bor her i Ry, hvor vi sidder nu, og jeg er jurist af uddannelse og har arbejdet i knap 18 år ved politiet. Jeg er lige skiftet og er blevet idrætskonsulent i Parasport Danmark. Ja. Ja. Jeg har 2 døtre på 16 og 19. Ja. Ja. Så har jeg haft et ægteskab med min sport. Taekwondo, tror jeg. Ja. Det har dyrket mange år på forskellige plan, både som almindelig atlet, og så skete der det, at jeg i 2012 blev paratlet. Hvis man kan sige sådan, der fik jeg amputeret min venstre hånd og halvdelen af underarmen, fordi jeg havde bøvlet med noget kræft i en årrække. Og jeg tænker, at det er jo lidt det, der er udgangspunktet for det, vi skal tale om i dag. Fordi selvom nu podcasten hedder Efterbehandling, så vil det jo være mærkeligt, hvis vi ikke starter med den sygdom, der gør, at vi nu skal snakke om efterbehandling. Ja. Så kan du ikke prøve at tage os tilbage til det tidspunkt, hvor at, der er et eller andet, der ikke er, som det skal være? Hvad skete der i dit liv, dengang, at der er noget med hånden eller armen? Hvornår, og hvad skete der? Jeg har registreret første gang i 2007, at jeg havde ondt i mit håndled. Og jeg ved, det var der, fordi at, det var der, jeg blev gift. Og jeg ville gerne have sådan lidt stærke arme i min brudekjole. Så der ville jeg tage armbøjninger. Og det gjorde ondt, når jeg lagde vægt på håndledet. Ja. Så det ved jeg jo, at for den dato kan man jo huske, at der var noget. Så gik der rigtig lang tid, fordi jeg troede bare, at det var en overbelastning eller seneskedhindebetændelse. Og jeg gik så til læge med det, og var igennem en række undersøgelser, både røntgen og alle mulige nerveundersøgelser og alt muligt. Og konklusionen blev, at man kunne se, at der var en cyste i en håndrodsknogle, som var ligesom ved at spise den der håndrodsknogle op, og den ville de så fjerne, for at jeg ikke skulle brække hånden ved det. Og det gjorde de faktisk først i sommeren 2009, hvilket var cirka 2 år? Ja, godt og vel 2 år efter. Faktisk nok sådan 2,5 år efter, at jeg registrerede det første gang. Og der tager de den ud, og vi har slet ikke talt om, at det er noget. Men så bliver jeg så kaldt til undersøgelse efter, altså bare sådan en røntgen og en undersøgelse, og det tænkte jeg slet ikke over. Man tager op på sygehuset og kommer ind til røntgen og stikker min hånd frem og siger, at jeg skal fotografere min hånd. Men sygeplejersken siger så, at jeg skal have fotograferet mine lunger. Og det er så faktisk på den måde, jeg registrerer, at så er det her underartet. Fordi at der stod i brochuren, hvis det var underartet, de her cyster, man tog ud, så ville man blive indkaldt til lunge. Men det var helt skørt. Altså, jeg havde heller ikke læst, at det var onkologisk afdeling, der havde indkaldt mig. Det havde jeg slet ikke registreret. Overhovedet ikke. Så det går op for dig, at det her, det er noget farligt,
da du får at vide, at du skal have røntgenbillede af lungerne i stedet for af hånden? Ja. Okay. Men så skal jeg så heldigvis ind til samtale med en læge umiddelbart efter, og få svar der. Er det også en kræftlæge, du så skal have samtale med der? Eller er ja. Det, ja. Ja, det er, hvad hedder det? De hedder ikke, de er ikke som sådan onkologer, de er jo samtidig kirurger. Ja. Ja, jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Nej, men det er så men fint. jeg gætter på, at du er med. Ja. Og skulle ind til samtale der, og der fortæller de mig så, at ved undersøgelse efter, da de har taget den ud, sender de den jo altid ind, og så siger at vi har patologien, der har vist, at den var ondartet. Ja. Men ikke i høj grad, i en lav grad. Okay. Og bliver så kommer ind i et kontrolforløb efterfølgende. Altså den var jo væk, så der var ikke noget. De havde taget den væk. Det var deres behandling, sagde de også, der skulle ske. Så det ændrer jo ikke noget. Så kommer jeg ind i et kontrolforløb hver 3. måned, tror jeg, til at starte med. Okay. Og er i det i 1,5 år. Så nu er vi på 3,5 år fra, at du har symptomdebut. Ja, altså jeg 2,5 år efter, at der får jeg den konstateret. Ja, så kommer jeg ind i kontrolforløb. Og i det kontrolforløb der registrerer jeg så. Selvfølgelig bliver jeg jo overrasket og nervøs og chokeret over, at jeg havde kræft. Det synes jeg var ret vildt. Ja. Men jeg synes egentlig også, at jeg var ret beroliget af det, de sagde. Og spurgte jo til dem, hvad kan det her betyde? Og de sagde, jamen altså, det er en kræftform, som vil ligesom æde sig videre. Og det, der ville kunne ske, det var, at det ville føre til en amputation, hvis det var. Men altså, det var jo bare en lille cyste, de havde fundet. Men det, der så skete, det var, at de symptomer, jeg havde haft, da jeg opdagede det, de var faktisk overhovedet ikke forsvundet. Jeg kunne stadig ikke lægge vægt på mit håndled, og havde ondt, hvis jeg ramte noget. Samtidig med, at min hånd begyndte at sove mere og mere, fordi at, det kunne jeg jo ikke vide, hvorfor, men altså, hvis jeg havde armen bøjet, så sov den, og jeg skulle sove med den om natten, helt strakt, og hænge ud over sengen. Og det sagde jeg jo selvfølgelig, at når jeg kom til det der kontrol hver 3. måned, men de synes ikke, de kunne se noget. Men der går der nemlig så, derfra, tror jeg, går et år eller 1,5, og der er jeg faktisk igennem sådan et forløb med karpaltunnelsyndrom, fordi den sover. Ja. Og bliver faktisk opereret for karpaltunnelsyndrom sideløbende, fordi de siger, at det er det, jeg er igennem sådan en nerveledningsundersøgelse, de kan se, at nerverne er trykket. Ja. Og så laver de den der. Men da den så, da jeg får forbindingen af der kan man se, at der er en bule på hånden. Og det viser sig jo så. Og der råber jeg sådan, hey, altså det er simpelthen på den anden side af hånden, og der var nogle ting der. Så var jeg blevet MR-scannet, og så var der så kræft i 4 knogler. Okay. Så det var kræft også. Det kunne de også se, der havde skubbet på under neden på den karpaltunnel der. Ja. Ja, så der fik jeg så bare igennem en ny ret stor operation, hvor de fjernede de her 4 knogler og 2 knogler fra hoften. Og det var sådan, altså det tog alligevel noget tid at skulle gro og hele efter det. Så der mærkede jeg det sådan noget mere, fordi at mit håndled også blev stift efter det. Og ja, så gik der, det var 1,5 år efter, men så gik der et år, hvor jeg gik til kontroller. Efter et år så åbnede de faktisk op for at fjerne det metal, de havde brugt. De havde brugt en del for at sætte det sammen. Og der tjekkede de, at der var ingenting, sagde de. Der var ikke skyggen af kræft. Jeg kan så tydeligt huske den sætning. Der er ikke skyggen af kræft. Ja. Fedt mand. Så kommer jeg til den første kontrol efter det, som er 3-4 måneder efter. Og der er vi fremme i marts 2012. Ja. Ja, så der er vi så fremme ved 5 år. Ja. Og der er der så kræft i det hele igen. Altså vildt mærkeligt. Og der i patologien i den kræftform jeg havde, det var det er sjovt nogle gange, så er det lige væk. Det er fuldstændig lige meget. Ja, men altså en form for knoglekræft, det skal nok komme. Ja. Den var så også blevet mere aggressiv. Ja. Sådan det var en grad 2 nu. Ja. Og så kom jeg så igennem en masse undersøgelser i kroppen, og de troede også, at det var, jeg havde nogle pletter på leveren, som de blev undersøgt for, så troede de, at da jeg blev undersøgt med sådan noget ultralyd, at det rent faktisk var bugspytkirtlen, og vi var vildt nervøse og bekymrede over det. Nu siger du, de var vildt nervøse? Vi var. Vi var. Ja, altså, ja, vi var. Ja. Christian og mig. Ja, i det der forløb. Fordi vi skal bugspytkirtlen, det er rigtig alvorligt. Ja, det havde vi lige Johan ude fra Skjern. Han var jo faktisk lige død et halvt år tidligere der, af kræft, som havde spredt sig til bugspytkirtlen. Ja. Så der var vi virkelig, altså, det var sådan, bange. Ja, hvis man kan sige, altså bangeskalaen peakede der, i forhold til forløbet der. Ja. Der troede jeg virkelig,
okay, det var vildt. Men de mente ikke, de var underartede pletter, var konklusionen, og ja, 7 i 13, og jeg sidder her jo også i dag. Det gør du. Ja, og det der så blev den anden konklusion, det var jo så, at man skulle skynde sig at få amputeret hånden, fordi at det nu var blevet mere aggressivt, og det spredte sig. Ja. Så det gjorde de. Så fra at du, inden du begyndte at få den i hånden, der havde du, hvis nu jeg sådan tage min lægehat på og være sådan lidt forsker-minded, så taler jeg om sådan nogle livskvalitetsscoringer. Inden du blev syg, der var du vel perfekt livskvalitet. Du havde det vel godt? Ja. Alt var godt? Ja. Dengang, at du følte, at der var spredning til, eller fik at vide, at der måske var pletter på lever eller bugspytkirtel, sådan noget. Ja. Jamen, det betød jo alt. Ja. Ja, hvis man kan sige det sådan, så var det jo, det var jo, jeg var bange for mit liv. Du var bange for dit liv? Ja, og det var jo så alt, hvad der fyldte der. Altså sådan i lige et øjeblik, men selvfølgelig også, altså vi fik jo ret hurtigt svar på den der. Okay. Men ja, altså hvis man kan sige, altså lige der i de der undersøgelser, og hånden skulle amputeres, det var jo sådan kæmpe knæk i livskvalitet, hvis man kan sige det sådan. Og det der med, at det var et kæmpe chok, også fordi, at jeg havde ikke forudset, at det skulle ske. Jeg har hele tiden troet det her med, at det skal nok gå. Nu har de styr på det, jeg er i forløb, jeg bliver behandlet, og de holder øje med mig. Ja. Det var jeg sådan set ret tryg i. Så det var lidt en følelse af, at det gik galt på en eller anden måde. Også det her med, at det jo var, der har jo været noget, de ikke har opdaget undervejs. Ja. Og du mister jo vel kontrol, altså det er jo ikke dig, der bestemmer noget. Nej, overhovedet ikke. Nej. Jeg tog jo lidt kontrollen der efter den der karpaltunnelsyndrom. Det vil jeg sige, altså der sagde jeg sådan, hey, nu skal jeg have en eller anden, I skal undersøge det her, fordi det er for mærkeligt. Ja. Men ellers så er man jo bare henlagt i deres hænder. Ja. Dengang du får at vide, at det næste, der skal ske, det er amputationen. Den har været et eller andet sted i horisonten. Der har været et eller andet mentalt, du sådan ligesom kunne forberede dig på. Eller kan man forberede sig på det? Hvordan var det? Jeg tror heldigvis, og jeg siger heldigvis, fordi jeg tror, at det er noget, man ikke helt selv bestemmer herover. Det her med, at jeg tror, jeg er ret optimistisk af livssyn. Ja. Så jeg har egentlig aldrig... jeg har virkelig forsøgt ikke at bekymre mig om noget, jeg på ingen måde var herover, hvis man kan sige det sådan. Ja. Så altså det, jeg kunne tage kontrol over, det vil jeg selvfølgelig gøre. Og jeg bliver også lidt rørt, når jeg snakker om det. Men altså det der med, at det var ikke noget, jeg gik og tænkte på. Det var ikke noget, jeg gik og bekymrede mig over. Og jeg bekymrede mig faktisk heller ikke, når jeg sådan skulle til kontrol. Jeg for det meste havde jeg en fornemmelse af, at det gik godt. Men altså der var jo grund til, at jeg gik til læge. Ikke? Altså jeg gik jo til læge, fordi der var noget i vejen. Det kunne jeg tydeligt mærke. Ja. Og jeg kunne også tydeligt mærke der, da min arm sov rigtig meget. For det er ubehageligt. Og der opsøgte jeg jo også det her med de der ting. Men når jeg så ligesom var blevet ordnet med de der ting, jamen så accepterede jeg også, det er sådan det er. Hvis ikke jeg mærkede noget, så gik jeg ikke og bekymrede mig. Nej. Før sagde du, at hvad med den der bekymring? Var det også en I-bekymring? Var der flere, der bekymrede sig? Ja, Christian, altså min mand. Ja. Og han havde nemlig, altså han var mere bekymret, end jeg var. Ja. Og det var ret tydeligt, når vi skulle til kontrol, så var han simpelthen så nervøs, at han næsten ikke kunne sove om natten over det, og fik simpelthen sådan nogle fysiske reaktioner. Jeg kan huske, han havde sådan en koldsved, og hans hænder og fødder blev virkelig bare sådan helt kolde og svedt samtidig. Ja. Og det var sådan lige ved, at jeg nogle gange ikke havde lyst til at fortælle ham, at nu er der kontrol på torsdag. Ja. Sådan at, hvis jeg vidste, at han ikke kunne komme med. Ja. Altså han var med de fleste gange. Det var også en aftale, vi havde, at jeg ikke skulle selv tage afsted. Men fordi at det tog ret hårdt på ham. Ja. Og det er jo det der med, at det er svært at stå på sidelinjen i det. Det kunne jeg jo tydeligt mærke. At det var meget sværere for ham, end det var for mig, fordi jeg havde jo ligesom en eller anden fornemmelse af noget. Men jeg vil sige, da jeg kom til den der kontrol, hvor jeg får at vide, der er kræft i det hele, der havde ingen anelse overhovedet. Og Christian var med, og vi var sådan glade og på vej til den der frokost, vi skulle have efter, når vi ligesom skulle fejre, at det var gået godt, og det var jo en dag, vi altid tog fri, og lige tog ned i byen og fik en god frokost. Ja. Så vi var sådan på vej til den der fejring af,
at det var gået godt. Så altså de 2 første gange, der havde jeg jo fornemmelsen af noget galt, og hvor det så var kræft. Men ikke 3. gang, hvor det var helt galt. Nej. Så der er ingen tvivl om, at det der med samhørigheden, altså det der med, at når der er en, der bliver syg, så påvirker det også dem, der er rundt. Ja, meget. Ja, helt sikkert. Ja. Noget, jeg har gjort ved dem, jeg har talt med, og nu er du jo ikke den første, det er, at jeg har givet dem sådan et schema, og det er virkelig ikke sådan, at man kan sige, at det er forskning, det vi har gang i. Jeg vil gerne have, at du prøver at kigge på toppen af det her schema, og så skal du prøve at tænke tilbage på det tidspunkt, hvor du synes, at det her, det var aller værst. Om det var det tidspunkt, hvor du fik at vide, at der måske var pletter andre steder, eller om det var det tidspunkt, hvor du skulle amputeres, eller hvad. Men prøv at sætte dig tilbage til det tidspunkt, hvor du synes, det her, det ser sgu ikke godt ud. Det er træls. Jeg ved ikke, hvornår det er. Hvornår tænker du selv, at det var værst? Jamen, jeg tænker det der, hvor jeg bliver undersøgt der med leveren, og så kan jeg høre, at de taler sammen. De taler faktisk ikke til mig. De taler sammen, læger, og jeg tror, der er 2 sygeplejersker. Men du er i rummet? Jeg er i rummet, ja, og Christian er der også. Men så taler de, og det er jo ikke alt, jeg sådan helt forstår, men jeg fanger jo, at det ikke er leveren, og det er bugspytkirtlen, og så henter de nogle flere, der også skal med ind og se det. Så lige pludselig tror jeg, vi er 5 inde på stuen. Og der de begynder at snakke om det der med... Jeg ved ikke, om de sådan siger det, så tror jeg måske Christian, han fanger det jo tydeligvis også og spørger ind til det, og så siger de jo, samtidig med, at de egentlig er i gang med at lave deres arbejde, de skal have styr på, ikke? Så det er ligesom om, der er vi ligesom sat ud til siden, men de siger det ikke, og der ved Christian og mig ved godt, det der, det er enormt slemt, fordi vi jo lige har haft det med, at vi sagde farvel til Johan. Ja. Så det var nok, det var der, hvor du synes, det var ubehageligt. Ja, det tror jeg på. Og den her, det er sådan en måde at måle livskvalitet på. Og igen, så er det ikke forskning, det vi har gang i. Men bevægelighed og sådan noget, du kunne alt på det tidspunkt. Ja. Personlig pleje, det kunne du også alt på det tidspunkt. Sædvanlige aktiviteter. Du arbejdede, var studieaktiv, eller var arbejdsaktiv. Ja. Og selvom du havde ondt i hånden, så kunne du jo lave det, du skulle gøre ud fra. Vi havde begge pigerne på det tidspunkt, og så kunne være... Ja. Smerte og ubehag? Nej, så der havde du heller ikke problem med at sove om natten, på grund af, at det gjorde ondt eller noget, så der var... Nej. Angst, depression? Nej, det vil jeg heller ikke sige. Du havde det jo faktisk godt. Ja. Og så ændrer verden sig lige pludselig. Ja. Du skulle amputeres. Ja. Hvad tænkte du om det? Det var surrealistisk. Ja. Tror jeg mest alt. Sådan, jeg tror, jeg kunne ikke rigtig tænke mig til, hvad det var. Nej. Sådan, det synes, jeg har prøvet det nogle gange, tror jeg, når der er sket noget, der er voldsomt. At man ikke sådan, den der fornemmelse af, at man står, tingene sker, uden man har noget at tænke sig til det, på en eller anden måde. Sådan. Ja. Hvad med, altså en ting er, hvad din familie, hvad med dine børn? Forstod de det? Hvor gamle var de der? 3 og 6. 3 og 6? Ja. Så på hende på 6, hun kan godt forstå det? Ja, det klarede vi enormt dårligt, det der med at forklare dem det. Ja. Fordi at det var jo sådan en klassisk fejl, det her med, at man gerne vil beskytte ens børn fra, at der findes onde ting som kræft og sygdomme, der potentielt kan være dødelige i verden, og at verden kan være sådan et sted. Ja. Ja, så det havde vi simpelthen ikke lyst til at fortælle dem. Så det var så dumt. Vi venter sådan, vi skubber det virkelig til dagen før jeg skal op og amputeres, hvor vi siger til dem samtidig, at i morgen så kører jeg op på sygehuset, fordi så skal jeg have fjernet min arm. Ja, fordi i morgen kører jeg op på sygehuset, fordi jeg skal have fjernet min arm. Det er en sjældent brugt sætning. Ja, og de fattede jo 0. Men det de fattede, det var sådan, kæft, hvor er du da dum. Hvorfor gør du det? Ja. Fordi de tænkte bare, det gør hun frivilligt, det der. Hvorfor det ikke bare være? Det gav ingen mening i deres... jeg skulle jo bare have sagt, det er jeg nødt til, fordi ellers så er det noget, jeg kan dø af. Ja. Og så kan jeg blive rask. Ja. Men den sætning kunne jeg ikke rigtig få mig selv til at sige. Det er vildt underligt. I dag ville jeg jo ikke have noget problem med det. Men er den ikke også svært at sige, fordi du selv måske skal arbejde med det der med, at man kan dø af det her? Altså havde du accepteret, at hvis nu den ikke bliver fjernet, alternativet, eller var det ikke en tanke? Ja,
Jo, det er måske så noget, det har faktisk undret mig, fordi at i dag er jeg ikke, synes jeg ikke på den måde bange for at snakke om døden på, i hvert fald på en helt anden måde, tror jeg. Men jeg ved ikke hvorfor, at jeg ikke kunne sige det, og vi ikke kunne sige det, Christian og mig, vi sagde det i hvert fald på sådan en forkert måde. Ja. Men jeg kan i hvert fald godt mærke selv nogle gange, at så skubber jeg ting, fordi de er trælse. Ja. Indtil på et tidspunkt, så er man nødt til at, det er gøre det. et eller andet. Ja, og det er jo det, der, jeg kan huske nogle måneder senere, der hører jeg en samtale om på bagsædet, hvor den yngste sidder med en anden pige, hvor pigen siger, ej, hvor var det godt, din mor hun fik skåret hånden af, ellers så har hun jo været død nu. Hvor Kajsa bare sådan siger ja, og så snakker de videre om det nu, de havde. Ikke? Altså sådan, og det var bare det, jeg skulle have sagt. Det er jo så enkelt, det her med at bare ridse sandheden, eller konsekvenserne, eller hvad skal man sige, det realistiske, eller situationen op. Ja. Men det kunne jeg ved ikke, det gjorde jeg bare ikke. Så det var sådan en lille... Så blev du opereret. Du blev opereret af det er tumorsektoren, der står for det her. Yes. Ja. Og der er nogle ortopædkirurger. Kondrosarkom. Nu kommer det hele, ja. Og det er nogle ortopædkirurger, der har specialiseret sig i at fjerne sådan nogle tumorer, som så også fjerner din underarm, og dermed også din hånd. Ja. Og så vågner du. Ja. Ja, surrealistisk igen. Ja. Mest af alt. Sådan vildt underligt, at armen bare er blevet meget kortere. Sådan 35 cm cirka. 35 cm kortere? Ja. Jamen, det var den jo så ikke helt, fordi den var bundet ind. Ja, du har haft sådan en stor hvid bandage på. Ja, sådan en bokserhandske. Ja, fuldstændig. Ja. Men det der med, at den bare, altså, der både manglede noget vægt, ikke? Det var sådan ud i, det var ligesom, det var bare ud i luft. Sådan det der med, der var ikke noget, der stopper, ikke noget, der definerede den. Ja. Det var vildt underligt. Ja. Det var bare surrealistisk. Havde du ondt? Ikke så meget. Jeg var jo dopet rimelig meget, men jeg havde ikke så ondt. Jeg kom hjem efter 4 dage. Ja. Jeg synes ikke, det var sådan smerter, der påvirkede mig. Det var ikke smerter, der påvirkede? Nej, det synes jeg ikke. Jeg havde lidt af de der fantomsmerter, som generede mig. Men det er jo nervesmerter, jeg havde. Ja. Det havde jeg i et par måneder. Så fortog det så. Havde du en plan for, hvad der skulle ske, når du kom hjem? Nej, jeg tror, at sådan på en eller anden måde, det var jo sådan lidt definitivt. Det var min behandling. Jeg skulle ikke have kemo eller stråler. Jeg skulle bare have fjernet underarmen. Og så skulle jeg jo ligesom bare gå sammen igen. Og så var der den del der også med, at så skulle jeg jo have en ny hånd igen. Jeg var meget sådan opsat på, at jeg skulle have en protese. Ja. Men det hele var gået så stærkt, så jeg havde ikke talt med nogen om det, jeg havde vidst ingenting om det. Men det var bare sådan en opfattelse. Jeg tænkte, jeg skal have en ny hånd. Det må de jo have, eller de, ikke også det der med de. Det der med, det må jo findes, men jeg havde ingen som helst viden om det, fordi jeg kendte ingen, der havde en amputation. Så du havde et billede inde i hovedet om, at når du kom hjem, så på et tidspunkt, så vil de eller dem være klar med en hånd til dig? Ja. Ja. Sådan noget. Ja. Har du nogensinde fået sådan en hånd? Ja. Ja. Jeg har aldrig set dig med en. Nej, jeg har godt nok heller ikke brugt den meget. Nej, måske også lidt et sidespring. Men en ting er, at du kom hjem, efter du var amputeret, at du ikke havde en plan, og du forventede, at måske så kom der en protese på et eller andet tidspunkt, eller der kom en protese på et eller andet tidspunkt. Hvad gjorde du? Hvad gjorde du i dit liv? Nu er du i gang med det, som podcasten jo i sådan bund og grund, tænker jeg, skal handle om, nemlig efterbehandlingen. Ja. Du sagde lige, du har haft kræft. Det har været virkelig fucking træls, og der har været alle mulige ting inde i hovedet. Og så var det jo så den endelige behandling. Fjerne hånden og underarmen, og så var kræften væk. Og så, hvad så? Jamen, så skulle jeg jo bare tilbage i mit liv igen. Ja, og hvad var det? Jamen, det var, at jeg var mor til pigerne, som var 3 og 6, og vi havde jo et hus, som vi gik og fikset på, og så, så tilbage på mit arbejde igen. Ja. Det var sådan, jeg tror ikke, jeg havde andre tanker, end at det sådan, at jeg bare skulle blive så normal som muligt igen. Og gøre alting, som jeg plejede. Det tror ikke, jeg sådan havde andre tanker. Nej.
Og det kan godt være, at det ikke er sådan, det er, men var det en anden Lisa, der kom ud på den anden side af det her forløb, end en, der var gået ind i det? Altså hende, der var scoret max på livskvalitet, inden at du begyndte at få hund i hånden, og som faktisk også, da du havde det aller værst, og stod derinde og var lidt i tvivl, jo faktisk i bund og grund også scorer ret højt på livskvalitet, hvis vi kan bruge redskabet, som vi så kan diskutere, man kan bruge til ret meget. Ja. Og som nu kommer hjem og er færdigbehandlet. Er det den samme Lisa, som gik ind i operationsforløbet? Det er et virkelig godt spørgsmål. Fordi at det var noget af det, der fyldte mest i mit hoved. Fordi at jeg havde omkring 10 dage, tror jeg, sådan op til, da det sådan blev besluttet, det her er diagnosen, det er kræft der, og den skal fjernes, og datoen blev sat. Og der tænkte jeg rigtig meget på, at nu bliver jeg jo en helt anden. Ja. Det var sådan det der med, hvordan skal jeg nu være? Ja. Fordi jeg kunne slet ikke forestille mig, at jeg kunne være den samme, fordi det var så skelsættende en begivenhed for mig, eller hvad skal man sige, altså, en ting, som jeg var udsat for, som ville gøre, at jeg ville blive til et helt andet menneske. Ja. Så hvordan jeg nu skulle indgå i alt det, som jeg bare skulle tilbage til, i den her nye identitet, som jeg ville have, når jeg kom tilbage. Og fordi jeg kunne ikke lade være med at tænke på, nu ville jeg jo ikke bare være Lisa, nu ville jeg være hende med den ene arm, eller hende med den ene hånd. Ja. Det ville jeg blive. Jeg ville blive en handicappet også. Det synes jeg også var underligt, og det er sjovt. Altså jeg bruger det udtryk bevidst, at jeg vil blive en handicappet, fordi det er jo en anden slags mennesker, end alle de almindelige mennesker. Ja. Ja. Og det ser jeg jo i... med den viden, du sidder med i dag. Ja, med en helt anden viden i dag. Men det er jo også fordi, at jeg jo tror, jeg er sådan meget gennemsnitsmenneske omkring viden, og i vores samfund, ikke? Og det viser jo nok lidt om, hvordan folk ser på folk med et handicap. Ja. Fordi det var i hvert fald sådan, jeg selv så på folk med et handicap. Og der siger jeg et handicap, fordi dengang der sagde jeg handicappet. Ja. Ja. Nu har jeg jo lært at sige, jamen, jeg har jo bare et handicap. Ja. Men må jeg udfordre lidt, fordi det jeg også hører, det er jo, at du ikke kun tænker på, om du er forandret. Du tænker på, hvordan folk kigger på dig. Det er fuldstændig skarpt observeret. Det fyldte enormt meget for mig. Ja. Det gjorde det. Altså, det er jo klart, den første del var jo kræften, og hvor farlig er det, og alt det der. Ja. Men den næste del, der fyldte meget, det var lige præcis det der med, hvordan ser andre så på mig? Ja. Og jeg havde ikke lyst til at skulle skille mig ud. Nej. På den måde. Nej. Så det fyldte. Og det var noget, der sådan tog noget tid, nogle år. Ja. Så en del af din efterbehandling, det var ikke kun at lære at have en hånd, det var også at lære det at være den, der har en hånd. Klart. Hvad har været sværest? At have en hånd, eller lære at være den, der har en hånd? Det sidste. Det sidste? Prøv at sætte nogle ord på det. Jamen det er jo... Det er svært at sætte nogle ord på. Det er ikke noget, jeg sådan har decideret tænkt på før. Men det første er jo et praktisk problem. Og i min situation, der synes jeg jo, at jeg kommer ret nemt omkring det meste. Ja. Også sådan, min bevidsthed har også ændret sig undervejs, sådan at jeg ikke selv nu tænker, at det havde været meget nemmere med 2 hænder. Ja, det er ret heldigt, at hjernen ligesom dulmer de her erindringer. Ja. Det er rigtig rart. Fordi i starten, der husker jeg det jo. Ja. Ja. Så i starten, og jeg tror, at jeg registrerede i hvert fald omkring 6 måneder, gik der, hvor jeg gik og var sur, når jeg tømte opvaskemaskinen, fordi jeg kunne huske, hvor hurtig jeg var. Og så lige pludselig omkring 6, jeg kan huske det omkring jul, den første jul, hvor jeg sådan var i godt humør, men så tømte opvaskemaskinen, og hvor jeg så opdagede, at det var jo fordi, at nu påvirkede det mig ikke, at jeg var langsom. Det der med, at nu havde jeg den hastighed, det tog, var min hastighed. Yes. Og det var ikke sådan, at jeg tænkte, at det kunne være en anden hastighed. Ja, det er sådan den bedste måde, jeg kan forklare det på. Ja, det er et fint billede. Ja. Fint billede. Men det andet, det her med, hvordan jeg så ser ud, ikke? For det her med, at man skiller sig ud, det bliver jeg jo ved med at gøre. Og der, det er jo ikke fordi, at det er noget, jeg har talt enormt meget med mine veninder om, og også med familie. Og den der
usikkerhed, jeg har haft i forhold til for eksempel med tøj. Ej, kan jeg godt tillade mig at tage den her på? Kan jeg godt tillade mig at have en t-shirt på? Ja. Nu var jeg til bal hos dronningen og kongen i fredags, og hvis det her har været for 10 år siden, nu er det 13 år siden, jeg blev inviteret, jeg kunne aldrig finde på at være taget til bal, hvor jeg viste min arm. Jeg tænkte faktisk ikke over det. Det var sådan, da jeg så billederne efter, så tænkte jeg, Gud, skulle jeg egentlig have dækket den til? Så, altså, jeg tænkte overhovedet ikke over det. Hvor er det fedt. Så det er jo, jeg er jo kommet enormt langt i det. Ja. Nu tænker jeg jo ikke selv over det. Registrerer en gang mellem men Men det er jo fantastisk, at hjernen kan magte at rykke det ud af dit synsfelt. Synsfelt, det er måske et dårligt ord for dig. Det bruger du ikke tid på mentalt. Nej, den er parkeret. Ja. Jeg kunne forestille mig, og nu jeg er også blevet opereret mine hænder nogle gange, slet ikke på nogen måde noget for at sammenligne, men hvor jeg ikke kunne kravle på gulvet og lege med min søn, og der var sådan nogle ting, jeg ikke kunne. Der må have været sådan nogle ting, som du tænkte, du skulle, som du ikke kan, eller som du ikke kunne gøre, når man havde små børn. For det kan jeg huske, det pisser mig af, at der var ting, jeg ikke kunne. Har der ikke været sådan nogle ting, hvor du tænkte, men det kan jeg ikke, hvordan gør vi så det? Jo, mange ting. Især det der med pigernes hår, for eksempel. Med pigernes hår? Ja, og flet pigernes hår, eller sætte en elastik i. Jeg kunne ikke sætte en elastik i. Nej. Og det var noget, som de elskede, at jeg nussede dem. Og det der med at lave franske fletninger, eller sådan noget der, det kunne jeg overhovedet ikke. Nej. Men så havde vi en nabopige på 12, 13, sådan 15 måske. Nu, hun blev selvfølgelig ældre, hun blev ikke ved med at være 12. Nej. Ja, og så hyrede vi hende til at komme en gang om ugen. Og det hun skulle, det var at flette pigernes hår. Og måske skrælle guldrødder og i små stave. Og sådan nogle ting der. Hvor fint. Ja, det var faktisk fint, fordi at, det var sådan en... Det accepterede de lynhurtigt. At det var ikke noget, jeg så kunne. Så kunne jeg lægge neglelak på dem i stedet for. Men der var sådan noget i det der, men det var jo egentlig mest at flette deres hår. Og det værste var jo også, at der var den ældste gik i klasse med et tvillingepar, hvis mor var frisør. Hun kunne bare lave så meget fint hår. Det var så træls. Men jeg lavede også mærke til, at der var en gang, vi kom ind i klassen, og de havde bare sådan vilde, flotte flætninger og et eller andet opsat. Og så kiggede Frida bare lige op på mig, og så sagde hun, det der kan du ikke, mor. Altså, ikke sådan, hvorfor kan du ikke det? Nej. Det var bare sådan en konstatering. Ja, det var meget sødt. Ja. Og det der har der også været andre ting, og det er jo som regel, når der kommer pres på, altså i tidsnød, så bliver jeg jo mere irriteret, fordi der er jo en kode til alting, men altså sådan noget med at pakke gaver ind, eller sådan et eller andet, ikke? Og det er jo altid, altså jeg er jo tidsoptimist, lige så meget som jeg er optimist, lige så tidsoptimistisk er jeg desværre også. Og så står man der og stresser med et eller andet, og det går bare ikke så hurtigt med en hånd. Nej. Og bliver heller ikke lige så pænt, så det er da, Men nogle fine eksempler på nogle af de der elementer, som du ikke kunne, og frustration, der ligger i det. Det tror jeg, det kan jeg, kan jeg godt følge af. Der er noget mentalt, tænker jeg, styrke i, at du kunne parkere noget eller undervejs i din proces. Nu for eksempel, du fortalte med kjolen, at du så en kjole på, der var, så man kunne se din arm nu her i forbindelse med, at du var til bal på slottet. Der er en rejse, du har været igennem i forbindelse med det. Og du nævnte også tidligere, at du har brugt noget tid på sport, og det er jo også en af grundene til, at jeg tror, der er mange folk, der kender dig. Det er jo på grund af den tid, du har brugt på din taekwondo. Den der mentale rejse, jeg har et forudtaget billede om, at en af grunden til, at du har været med til at rykke dig, det er også fordi, du har brugt tid på noget andet. Altså blandt andet taekwondo. Kan du ikke prøve at dele med mig, hvad er det, der gør, at en kvinde i hendes bedste alder, som mister en arm, vælger at sige, det der taekwondo, jeg har brugt det meste liv på, det skal jeg sgu fortsætte med. Hvad er det, der gør, at du faktisk synes, at det er relevant? Kunne du slet ikke lade være? Jeg kunne ikke lade være. Det var i 12, jeg blev amputeret, og der var det også der var de paralympiske lege i London. Ja. Og første gang, jeg nogensinde havde set det registreret, at det bare der fandtes nærmest. Og jeg var jo bare blown away på det. Og det var især det her med, at jeg så andre unge mennesker, som jeg kunne identificere mig med.
Fordi jeg, som jeg sagde tidligere, jeg kendte ingen overhovedet, der havde en amputation. Og jeg kunne se, at de ikke bare var deres krop, men de var ude at have det sjovt, og de var ude at konkurrere, og repræsentere deres land, og de var stolte mennesker. Den første, jeg så, det var faktisk til OL, det var Oscar Pistorius. Ja. Ham registrerer jeg også meget. Ja. Han var jo en flot mand. Ja. Også, altså sådan, han havde en karisma. Ja. Og det her med, at han deltog der til OL i 12 i London, på de der blades, Blade det var runner. også noget, jeg sådan, jeg registrerede det meget, og fulgte med i det, og synes det var enormt fascinerende. Ja. Så det var også helt klart mit første forbillede i det, som var konkret. Det er der slet ingen tvivl om. Det er så falmet lidt, efter han skød sin kæreste. Nej, på det tidspunkt, Nej, men det rykkede noget i mig, og så var det så, jeg talte med min gamle træner. Jeg havde ikke lavet taekwondo i 8 år, men så blev vi så enige om, det skulle jeg da prøve, fordi at det jo så fandtes. Jeg kendte ikke, som sagt, nogen, der dyrkede handicap-sport, så jeg vidste ikke sådan, hvordan griber jeg det an. Men i taekwondoen, der kom Bjarne der så og sagde, at jamen, det er i taekwondo, skal vi ikke prøve at udforske det? Ja. Så var det ret naturligt. Screenede hurtigt, det var desværre ikke på programmet til de paralympiske lege, men jeg var dog trods alt så fornuftig, at jeg var jeg også i en situation, hvor alt var nyt, alt tog længere tid. Så at kaste mig over noget helt nyt, var også en stor mundfuld. Ja. Der var det rart at gå ind i noget, som jeg havde prøvet før. Og du var kendt med, for folk, der ikke kender dig, altså du var kendt med taekwondo, du havde dyrket det i mange år inden, og også før du blev syg. Ja, men havde som sagt, det var 8 år tid, altså siden jeg var stoppet. På højt niveau. Jeg var på landsholdet. Ja, præcis. Ja. Præcis. Så det var ikke at begynde på noget nyt med taekwondo, det var at bygge videre på noget, du havde rigtig meget erfaring og rigtig meget. Jeg tror, jeg var 5 gange dansk mester. Jeg havde været til 2 VM'er. Minor detail. Men, det er så fint. Men hvad gør sporten for dig? Altså, hvad har sporten været med til at gøre med henblik på det der efterbehandling? Fordi det har jo, altså, når jeg kigger udefra, og jeg har jo fulgt lidt med i det, fordi at vi kommer fra den samme by af, så man kigger jo sådan lidt mere efter dem, der har rødder i det samme nabolag. Helt sikkert, ja. Så jeg har jo også holdt lidt øje med dig, Martin. Jamen, det er fint. Men jeg har jo holdt lidt øje med dig med, hvad du gjorde, og jeg synes jo, at det må have fyldt helt vildt meget, det her taekwondo. Altså man, til OL og træning og sådan noget. Altså det har været en udvikling. I starten fyldte det ikke så meget. Der tog jeg til det, og så kan jeg huske, Bjarne han meldte mig til DM i Danmark. Altså der var jo ikke handicap eller parasport, så det var bare det almindelige DM, som jeg deltog i. Og så sådan lidt for sjov, og for at få noget træning, vi fandt ud af, at der var et VM i Schweiz. Hvordan gik DM? Jeg vandt faktisk. Hvorfor sprang du over det? Jamen, fordi det har jo ikke noget med historien at gøre. Det var... Lad mig lige tage den langsomt. Altså, du bliver amputeret, og så stiller du op til det almindelige DM, og så vinder du. Ja, men altså... Ja, men det var jo også fedt, at det lykkedes. Fordi... Gav det ikke et par overskrifter og sådan lidt? Var der ikke nogen, der synes, det var meget cool? Jo, jeg kan huske, at Kurt kom forbi. Ja, det gjorde han da. Ja. Han kommer ikke forbi uden grund. Nej, han synes, det var en god historie. Og det var det jo også. Ja, hvad synes Lisa? Jamen, jeg synes da også, det var fedt. Også fordi, at det lige så stille sådan gav mig noget, jamen det her med, at så der var noget til dels, jeg stadig kunne, samtidig med, at jeg kunne noget nyt. Jeg kunne fortsætte i det, jamen også så det der med, at jeg kunne tage min krop tilbage igen, og blive stærk igen. Det var jo cirka 5 år, jeg havde været patient. Ja. Så det der med at blive sluppet, og hvad skulle jeg så? Altså, det var jo så noget nyt, jeg ligesom kunne gå ind i, ikke? Ja. Som var sådan et helle for mig. Noget, der gjorde både, at jeg følte mig sund og rask, når jeg gjorde det. Og så var det jo også fedt at kunne præstere i noget stadigvæk. Ja. Har du, og det kan godt være, jeg er helt top, men har du brug for kontrol? Er det fedt at have noget, du kan sådan have kontrol over? Eller? Det er et godt spørgsmål. Men det tror jeg aldrig, jeg har tænkt. At jeg har ikke så meget behov for kontrol, faktisk. Sådan, okay. Jeg tror mere, at det er behov for at lykkes med noget. Ja.
Og på det tidspunkt der, synes du så, du er rask? Er du så, ser du dig selv som rask? Jamen, og det er lidt sjovt nu, altså sætningen, der sådan flyver ud af mig, altså det er, at jamen, det har de jo sagt, jeg var. Ja, ja. Men det er også derfor, jeg spurgte på den måde, som jeg gjorde. Ja, fordi hvordan så du dig selv? Jamen, jeg tror også, jeg så mig selv som rask i forhold til at have kræft. Men så var det jo det her med, at jeg var blevet til en handicappet, jeg lige skulle arbejde lidt med. Ja. Så der var det der med identiteten, og det tog længere tid for mig at arbejde med, end at være rask. Ja. Men så var der jo så begyndte jeg jo så at gå, det der med, at jeg ligesom på en eller anden måde så det med at være handicappet helt i øjnene, med at så gå all in på det gjorde noget godt for mig. Og det kom jo ikke sådan fra den ene dag til den anden, men over årene har jeg mærket, at det har gjort noget godt for mig. Det her med at sætte den nye identitet i øjnene. Nu tager jeg lige tråden, der var lige noget, der sådan... Det der med at være rask. Ja. Om du så dig som rask. Ja, præcis, fordi at, jo, det jeg tror også, jeg tænkte på, det var det her med, at i og med, at jeg kom i form, og jeg blev stærk, så følte jeg mig også mere rask. Ja. Fordi jeg tror også det der med, sådan, det der med, at jeg var patient, og jeg ved ikke hvorfor, jeg havde jo også lige haft små børn og det der, jeg var heller ikke sådan i form, vel? Nej. Men der var noget over at kunne holde mig selv, altså sådan holde ryggen rank igen, på en eller anden måde. Der var noget med, at jeg ved ikke, jeg kunne i hvert fald mærke, når jeg var i form, følte jeg mig mere rask også. Ja. Fordi der var men det er også... vel fair? Ja. Det er ligesom om, at der var nogle... Jeg registrerede i hvert fald, at der var nogle perioder sådan over årene efter, hvor jeg så faldt tilbage i... altså, taekwondo var jo sådan sporadisk, men hvor jeg havde travlt, og blandt andet ved statsadvokaten nogle år senere, hvor jeg bare kørte i bil til Viborg frem og tilbage, og arbejdede vildt meget, og så var det jo bare familien. De der ting, der var fokus. Og der kom jeg ud af form, og jeg kan bare huske, at jeg havde nogle perioder også, hvor jeg bare følte mig syg igen, eller følte, at der var kræft igen. Sådan, jeg kan også huske, at jeg var indkaldt på et tidspunkt, og jeg kan slet ikke huske, hvornår det var, men jeg følte, der var noget med den anden arm, og jeg har også tænkt, at jeg så havde nogle knuder i brysterne, og sådan, du ved, sådan nogle ting, som jeg skulle undersøge. Det der med, at og det havde sådan lidt at gøre med de der perioder, hvor jeg ikke følte mig så sund og så stærk. Ja, og det er interessant. Så du er sådan lidt mere sensibel, og det er jo klart, når det er, man har haft kræft inde på kroppen til at mærke efter, om der er et eller andet, der mærker forkert. Ja. Men det jeg hørte dig sige, det er, at du føler, at der er større, noget der føles mere forkert, når det er sådan, du ikke træner og ikke er i gang og har den der fornemmelse af, at du faktisk er i god form. Ja. Så er der en større tendens til, at du føler noget, der er forkert. Ja. Hvorfor det? Ja, nu er det sjovt, du nævnte det der med kontrol bagefter, hvor jeg så selv siger, at jeg ikke har brug for kontrol. Så det er nok ikke helt rigtigt, fordi det der med, at jeg selv gjorde noget, det havde en betydning for mig. Ja. Altså, at jeg selv dyrkede motion. Ja. Fordi det kunne jeg mærke, det gjorde noget godt for mig, og det kan jeg jo stadig. Og når jeg dyrker motion, så har jeg også en tendens til at spise sundere, fordi så man bliver både mere sulten, og altså det der, jeg ved jo godt, hvad en sund levevis er, men vi kan jo alle sammen falde i på alt muligt. Men den form for kontrol, synes jeg, at jeg sådan også, jeg tror også, der ligger noget i at tage ansvar for sig selv i det, i forhold til, at sygehusene, eller vores system har brugt penge og ressourcer på mig, ikke? Så synes jeg også, der var noget med, at jeg skulle også sørge for at gøre, hvad jeg kunne for at holde mig sådan rimelig. Okay. Og det er vildt. Det er sådan en slags investering. Jeg ved ikke, om jeg havde nogle konkrete tanker, men jeg synes bare... Ja, men det er fair nok, du må gerne have tanken. Men jeg ser det jo mere som om, at du er sådan en elitesportsperson, og jeg har sådan lidt et billede af, og det kan godt være, det er forkert, at folk, der dyrker elitesport, de har noget, de skal. De har nogle ting, der kører efter et eller andet. Der er noget, man har ligesom brug for at gøre det på en speciel måde, og i en rækkefølge, og gøre det efter en plan. Man har noget, man skal opnå. Der er et eller andet. Så det er måske det, jeg også tænker i den der kontroldel, og det tænker jeg, det bærer du jo på i de perioder, hvor du træner. Altså der er der vel sådan nogen, der både... Ja, der er en struktur jo. Der er struktur vel, det fylder jo sindssygt meget. Ja, men og det gør jo også, at tiden altså der er jo ikke så meget tid til at gå og bekymre sig. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Så der er også en distraktion i det. Ja, det tror jeg også, der er. Det her med at være på en vej, du ved, du er på on a mission. Yes. Ja, det fungerer godt for mig. Ja. Fordi så er det ligesom om, jamen, så skal jeg da ikke bruge tid på at være syg, eller nej, sådan ubevidst. Men altså,
det fungerer bare Ja. godt til min personlighed. Yes. Fordi så er det den vej, vi går. Så skal Ja. jeg ikke bekymre mig om alt muligt Nej. andet. Den rejse, du var på med den her accept af, at du nu er blevet amputeret, og du fandt noget i taekwondo og sådan noget. Hvad med familien? Var de på den samme rejse? Var det også sådan, at de... Jamen, nu er du mor igen, og så er det sådan, det er. Du er mor med en, men du er bare mor. Fulgte de med på den rejse? Ja, det vil jeg sige, sådan langt hen ad vejen. Og det har også været sådan en balancegang lige i det her med, at fordi at de har jo både været stolte af mig, men det begyndte også at fylde mere og mere med sporten. Så det var også lige med at lave det der lege i, hvad blev jeg så til? Ja. Fordi det var også lige en balance, det her med, at det er jo en identitet, der også ændrer sig for mig undervejs. Ja. Og det har da heller ikke været nemt i vores ægteskab. Har det ikke været sådan... Altså det er jo komplekst og alting, altså man kan jo ikke sige, at der er én ting, der nej. Altså Christian og mig, vi gik jo fra hinanden for lige omkring 3 år siden her, lige om lidt. Okay. Og det er jo sådan, ja, det er der jo rigtig mange grunde til, og jeg vil ikke sige, at det her, det er grunden. Men altså, der er jo ingen tvivl om, at det har jo også været noget, som han har skulle vende sig til. Men jeg synes nu, at vi havde nogle rigtig gode år. Det synes jeg faktisk, vi havde derefter. Sådan, ja. Men det er, altså du har jo været på en udvikling, hvor du også ser dig selv som en anden person. Og jeg kan forestille mig, hvis man levede sammen med en, eller hvis man havde, så skulle man jo, så var man jo inviteret med på den rejse. Helt sikkert. Men der er jo ikke, altså. Ja. Jamen jeg tror, pigerne var så små, at de ikke sådan længere registrerer så meget det, der var før. Det tror jeg, det sådan har været deres... og de har nu altid været sådan... Det har drysset lidt af på dem, at der var noget opmærksomhed på det. Ja. Og det var sådan, jeg kan huske i starten der, hvor jeg dækkede den af, så den yngste, hun kunne lige løbe forbi, og så lige hive mit ærme ned, hvis jeg havde sådan en cardigan på, så man kunne se hånden, fordi at det var sådan lidt... Altså, så kom der noget opmærksomhed, så kunne hendes venner se, at, fordi det var hende der med... Ja. Min mor har bare kun en hånd. Ja. Så det kunne hun sådan... Det dryssede der lidt på. Ja. Det er meget sødt. Ja, det er jo meget sødt. Ja. Men så ja. Men altså, det er klart, det har jo så været på en eller anden måde, men så, vi har også snakket om, at det er jo, jamen, nogle de løber maraton, og nogle de har en hobby. Ja. Så det var så min hobby, så det snakkede vi om. Og nogle gange, så var det jo lidt meget, men vi har også været rigtig meget sted. Det har givet meget, vi har været jo på enormt mange træningslejre, som familieferier, hvor det har været tilskud til vores ferier, og det har vi snakket om, at det har været, det har mest af alt bidraget positivt, tror jeg sådan. Nu er du ikke Lisa jurist længere, i hvert fald ikke kun. Nu er du Lisa med et handicap. Hvordan er det i dag? Altså nu lukker du, jeg mødte dig på et tidspunkt, der alle steder i Kvickly, hvor du kom gående, hvor man tydeligt kunne se, at du manglede en hånd, og det var det mest naturlige i hele verden. Har du det godt der, hvor du er i dag? Ja. Det synes jeg, at jeg har. Jeg tænker som sagt virkelig ikke rigtig over det mere. I mange år, der har jeg været bevidst om det, når jeg sådan kom ud og mødte nye mennesker, eller sådan blandt mennesker, ikke lige sådan, at nu skal jeg lige hen til nogen, der ikke har set det før. Jeg kan vide, hvordan de reagerer på det, og skal jeg så til at forklare mig, eller hvordan. Men det glemmer jeg faktisk i dag for det meste. Så jeg kan godt lige sådan pludselig stå i en situation, og så se, at de reagerer, eller jeg kan se, at de kigger. Fordi der mangler noget. Og så er jeg også meget mere afslappet i at sige, et eller andet. En eller anden kommentar, også sådan, at de føler sig afslappet i, at de gerne må spørge, eller hvis de har lyst til. Så du afmonterer nogle ting? Ja, det gør jeg. Jeg spurgte før, om dengang, at du begyndte at træne, om du følte dig rask der. Følte du dig rask i dag? Er du rask i dag? Ja. Så din livskvalitet er på max? Du har det godt? Ja. Det synes jeg. Ja. Og der er flere ting, der har været en del af din efterbehandling, men det at være aktiv, og det at dyrke din sport, og det netværk, der har været omkring det,
det har vi ikke talt så meget om dit netværk i sport, men jeg ved, at du har nogle forbindelser, nogle relationer, nogle sociale connection igennem din sport også, som betyder helt vildt meget at sætte ud til for dig. Hvad er Lisas rolle fremad? Hvordan skal man bruge det, du har lært i de forløb? Hvad skal du gøre nu den næste stykke tid? Jeg er ikke helt sikker på, at jeg ved, hvad du mener, men jeg er i hvert fald, jeg er ikke atlet mere, og har faktisk også skiftet job for en måned siden, hvor jeg er blevet idrætskonsulent i Parasport Danmark, hvor jeg nu skal sørge for, at de andre eliteatleter har så gode forhold som muligt, og få det bedste hold og største hold, vi kan få med til Los Angeles i 28. Ja, så det er jo noget, det giver enormt meget mening for mig, at arbejde med det her. Det synes jeg er enormt spændende, og der er jo en verden, hvor det er helt normalt, og det faktisk er et krav, at man har et handicap for at være der. Det er faktisk rigtigt, ja. Så det er jo det ultimative på en eller anden måde, jeg er landet i, hvor det er jo bare et kæmpe succeskriterie, hvis der kommer nogen, der har det helt perfekte handicap. Så det er sådan min mission nu. Det er jo både nyt for mig at være i den rolle, så det er jo meget nyt at lære, men altså jeg kan godt lide, at der har arbejdet med noget, der giver mening, og det er jo på en eller anden måde også, så håber jeg jo også, at jeg kan være et eller andet billede på, at man kan lave fede ting i livet, selvom man har et handicap. Ja. Så hvis nu, og det var det, jeg gik efter. Det var det du sagde her, det var faktisk det, jeg gerne ville have, at du ligesom fik forklaret, hvad det var, du skulle. Men for de folk, der så måske kommer igennem et eller andet sygdomsforløb, og så igennem også det at skulle efterbehandles, eller finde sig selv igen i en ny form for rask, som måske ikke betyder, at de er handicappet, men er der noget, du har lært undervejs i det her, som du tænker, det skal folk altså huske på, udover at sørge for at sige til deres børn, hvad det er, de står overfor. Det er én ting. Det er én ting, ja. Er der sådan noget andet, som du tænker, du har samlet op undervejs, der har gjort dig klogere, og som du godt ville have vidst dengang, at du så ind i det her? Ja, altså udover ikke at pakke tingene ind, så det her med, at jeg er jo fuldstændig den samme indeni. Det vidste jeg ikke. Jeg gik jo ind i, at jeg troede, at jeg ville være en helt anden, og jeg kan ikke engang definere helt præcis, hvad det var. Men det der med, at man bliver jo ved med at være sig selv, som man er inde i, og ens identitet, eller måske ikke identitet, men det er nok mere noget andet ser måske, men ens personlighed har man jo stadig med sig. Ja. Og det andet er jo bare en omstændighed, jo. Og så det her med at blive ved med at stræbe efter at gøre noget, som gør en glad, som kan fylde en op, og for mig er det, jeg er jo, det er i hvert fald det her med, at altså, der er ingen tvivl om, at altså, der er jo en base med familien, kernen, ikke også, og så de ting, og så kommer der noget ud, og sporten kommer jo først, når alt det andet også fungerer. Når det så er elitesport, så kommer sporten faktisk nogle gange før det andet fungerer jo. Det er sådan, det godt lige ind og clincher lidt, men det skal man jo finde ud af. Men man skal finde ud af, hvordan ens liv bedst fungerer. Men i hvert fald, jeg vil sige, at for mig, kan jeg jo kun tale for, har det ikke virket, at jeg skulle sidde ned og sunde mig, blive rask, eller du ved, sådan, eller hvad skal man sige, jeg kunne ikke blive rask, altså sådan, det var det der med at, for mig har det bare virket at springe ud i ting. Ja. Og bare gøre det. Ja. Og så, Og nu kan godt være, at jeg provokerer dig en smule, men en ting var, at du mistede hånden, og det lå der noget i, og der var en opgave i det, men du sagde selv det mentale i, at folk skulle se dig i et andet lys. Altså se dig på en anden måde med hende, der nu manglede en hånd. Hvis jeg sådan skal løfte lidt op til nogle af de ting, vi taler sådan om i samfundet i dag, altså den der med, at hvordan andre opfatter en. Ja. Er det noget, du tænker over, at du har været igennem en proces, hvor der er, og det er jo ikke kun unge mennesker, det er jo os alle sammen, der jo i bund og grund måske nogle gange går og tænker lidt for meget over, hvordan folk opfatter en. Ja, men jeg tror det her med, at den her perfekthedskultur, der er med, at nu har jeg jo teenagepiger, hvor de kan, du ved, sådan det der med i deres hud, for eksempel. Ja. Et eller andet, og jeg kan da selv huske det. Ja, den der en eller anden urenhed, nu har de fået en bums der, eller et eller andet, hvor jeg sådan skal helt tæt på, for at se, hvor den er. Eller se den blandt de 10, der er, eller, altså, jamen, altså, det der med,
Ja, ikke. Altså jeg vil ønske, at jeg kunne fortælle dem, at det ændrer jo ikke på, hvem du er. Altså, du er stadig sød, og altså, de kan lide dig lige meget hvad. Og der tror jeg bare, det kan du ikke fortælle dem. Nej. Men i og med, at jeg står stærkt med en hånd, det er en måde at vise dem det på, som, du ved, hvor jeg ikke fortæller dem det, hvis du forstår det. Jeg forstår det. Ja, fordi det nytter ikke noget. Man kan jo ikke fortælle nogen noget, fordi folk skal selv mærke det. Så jeg tror bare, det er en måde, at folk på en eller anden måde kan mærke det. At, nå ja. Men det er ikke kun dem, der kan mærke det. Du viser det. Det er mega fint. Jeg tror, at der er noget i det, som betyder noget for mig, at jeg kan måske så, komme et stykke hen ad vejen med det. Og så tage deres læringskurve, tage lidt af den af. Altså, hvis man kan sige det sådan, fordi at alle skal jo lave deres egne erfaringer. Men hvis man ser andre have det enten værre eller sig selv, eller noget, der fylder mere, eller hvis på en eller anden måde, så kan man nogle gange godt lige selv, okay, så er det her måske ikke så vigtigt. Sådan havde jeg det i hvert fald selv, og sådan har jeg det. Men, og det jeg forsøger at sige, det er, at du viser det ikke kun over for dine døtre. Du viser det. Og det gør man også, når man ser for eksempel Paralympiaden. Det er det. Altså det er jo, der er nogen, der viser. Ja. Prøv at tænk. Ja. Alt det her kan ske. Ja. Selvom den her lille ting herovre, som måske støjer lidt. Ja. Det er da helt vildt smukt. Jamen jeg synes, det er så smukt, fordi, og jeg bliver rørt hver gang jeg er der. Nu har jeg været der 2 gange. Det er så stor en oplevelse. Både fordi, at jeg selv bliver sådan ærefrygtig over, at mit eget lille bitte handicap er jo ingenting. Men jeg tror, at jeg kender jo ikke alle, og aner ikke, hvad der foregår i deres liv. Men altså det der med, at det er så relativt. Altså du kan have et mindst lige så godt liv, hvis du har et handicap. Og det tror jeg bare, ja. Og det kan du også med en bums midt i panden. Ja. For at køre det tilbage til det. Ja. Jeg ved ikke, om det er en smuk afslutning på samtalen med det, men jeg tænker, at billedet fungerer meget fint med, at vi nogle gange bruger lidt for meget tid og ressourcer på at bekymre os om noget, som jo ikke forandrer os som mennesker. Ja. Og det er vel det, jeg hører dig sige. Ja, jamen det er det. Ja. Ikke bruge for meget tid på noget, der ikke betyder så meget. Præcis. Ja. Lisa, jeg er rigtig, rigtig glad for, at du tog dig tid til at snakke med mig og bidrage til det, som jeg kalder efterbehandling. Det er den vildeste efterbehandling, du har givet dig selv med at stille op. Ikke kun i din sport, men også som en repræsentant for et forløb, som er ret vildt og som inspiration for mange mennesker. Så tusind tak, fordi du tog dig tid til det her. Selv tak, Martin. Det var 3. afsnit af Efterbehandling. Man er nogle gange så heldig at få lov at sidde i et rum, hvor der er folk, der har energi, der smitter. Og som biokemisk fundamentalist, så kan jeg måske have lidt svært ved at forklare, hvad det er, der smitter. Men der er noget med Lisas energi, der smitter. Og specielt når det bliver leveret med en stille og rolig stemme, og med en ydmyghed, som jeg tænker er ret kendetegnende for hende. Jeg er helt sikker på, at hun er endt det rigtige sted, i det rigtige job, ved at repræsentere parasporten i Danmark. Det kan kun blive godt. Lisa sagde undervejs i forløbet nogle ting, som jeg tænker er værd at hæfte sig lidt ved. Blandt andet, jeg er jo fuldstændig den samme indeni. Det vidste jeg ikke. Det må være ret vildt at kigge ind i en fremtid, hvor man skal få fjernet den ene hånd og underarm, og forestille sig, hvordan livet vil være uden det. En anden ting, som vi var omkring, det var det med forskellen på at være handicappet og have et handicap. Man bliver ved med at være sig selv. Det andet er jo bare en omstændighed. Og så der var vi omkring det, hvor hun måske kigger lidt anderledes på de udfordringer, man har i livet, end folk, der ikke har været igennem hendes forløb. Specielt også i forhold til de udfordringer, som hendes børn præsenterer hende for. Hvor hun siger, jeg vil ønske, at jeg kunne fortælle dem, at det jo ikke ændrer på, hvem du er. Det at se sig selv som en med en handicap,
og ikke en handicappet. Ord betyder noget, er vel essensen af den her podcast. Og essensen af den måde, som Lisa har valgt at leve hendes liv på. Det var 3. afsnit af Efterbehandling. Efterbehandling handler om overgangen fra sygdom til et nyt liv, uanset hvordan det liv ser ud. Og hvis der er én ting, vi ved, så er det, at ingen kommer videre alene. Tak til dig, der hver dag gør en forskel i vores sundhedsvæsen. Vi roser jer alt for lidt. Og en særlig tak til Ry Mandskor for at få lov at låne jeres stemmer. Vi lyttes ved. Indtil da, pas på hinanden.